Jeg er her på Dean Street i Brooklyn, hvor ensomhedens fæstning udspiller sig. En stor del af handlingen, som handler om en hvid dreng i et sort kvarter, foregår her, og det minder lidt om en flygtning krydser sit spor. Det er meget om de her sociale hierarkier, som der kan være i et samfund. Det handler også om hiphoppens fødsel, og det handler om graffiti. Det er en rigtig god bog, som jeg har læst for nylig, så prøv den.